kæft hvor er du genialt, Karsten. Vi vil gerne brande Hedenstederne. ABC, CBA, Carsten Brand Andersen. Vi vender tingene på hovedet. Du skal ud og møde borgerne. Jeg kan mærke, du er lige så tændt, som jeg er. Jeg er på hovedvejen. Ja. Hej, et sted mellem Horsens og Vejle. Åh, Hedensted, du er min ledestjerne. I Hedensted er der højt til loftet. Hedensted Golf Club, Café Rindbæk, Ridecenter. Vi har golf og heste, vi har legepladser og træer. Var der røg i køkkenet? Jeg skal lige præsentere mig selv. Carsten Brand Andersen. Jeg hedder Thomas. Kommunikation. Nej, jeg er lige ude og snuse lidt til Hedenstederne. For lige at få det lidt ind under huden. Ja, det kan jeg da godt forstå. Du sidder simpelthen og spiser slik på en tirsdag. Det gør jeg. Nå? Det gør vi tit. Der er lidt afspacering i vente, siden du... Nej, det er egentlig meget normalt. Jeg er gået ned på 30 timer om ugen nu. Men du har en kone, der tjener en del med den knaldhytte, I har fået banket op her. Nej. Det er faktisk ikke så galt. Jeg tror, vi er meget gennemsnitsagtige. Du får meget hus for pengene herude, så der er plads til at gå lidt ned okay. Og op i fritid. Hold nu kæft. Plads er tid. Tid er plads. Jamen, det er, fordi jeg arbejder inden for branding. Jo. Så det der med lige at vende ordspillene rundt, det arbejder jeg en hel del med. Ja. Jeg er jo selv børn, og så skumfiduser og udliv er jo ikke fjernet. Er du ikke til at sørge for, at bålet det bliver, som det er, og tage en skumfidus? Så vil jeg lige gå hen og hente ungerne fra skolen. Skumfiduser på en tirsdag, det er fandme nede med branding. Kæft hvor er du genial, Carsten. Goddag, Kasper. Nej, jeg sidder og rister skumfiduser. Nej, men det gør jeg sgu også. Det er lige ude at mærke Hedensted. Donne, ja, præcis. Jamen det gør jeg, men ved du hvad, jeg kan jo ringe tilbage. Nå. Rend ind med taskerne. Det gør vi. Tak du. Du kører lidt hjemmeskoling her, eller hvor? Nej, jeg har lige hentet dem om i skolen. Der er et par stykker at vælge imellem, så vi har en rimelig tæt på. Så der er ikke længere, end vi kan gå. Eller købe løbehjul, hvis man er til det. Nu har jeg jo selv, en, der har startet i skolen, men der bruger vi jo. Altså, hvis vi kører fint, så tager det i hvert fald 45 minutter eller sådan noget. Men ved du, apropos det, jeg bliver sgu nødt til at løbe nu. Jeg skal hente nogen. Tak, så må jeg lige tage den med i bilen? Du tager bare med i bilen. Godt. Så kan det være, at vi slår ind i hinanden på et andet tidspunkt. Ja, det håber jeg da. Godt, god. Hej, god tur. Skat, det er mig. Hvis de ringer fra skolen, så er jeg på vej. Nej, beklager. Ja, hej du.